Hvad drikker du? Og hvordan er sangen? Det er faktisk tyvt. Hvad er det nu, han siger i? Hvad er det, han siger? Det er faktisk det. Hvad er det nu, han siger? Man er den hvideste mand, hvorhen? På stranden. Så siger han til kameraet. Hvis du er den hvideste mand på stranden, så siger det op til kameraet. Det er faktisk den vildeste med på stranden.